en ny polstol. Ser sådan her ud, når I får den. Måske er den samme, måske er den ikke. Men ellers så er det den øverste her. Der skal jeg. Og start lige med, inden I kører ud og bruger den. Så skiller I den lige af. I kan tage den nederst heraf. Så sidder der en fjeder heroppe i, sammen med selve slaghovedet. Og så det her stykke gummi. Det her, som I kan se, den her, den er bare brugt en gang. Den er allerede begyndt. Så I skal ikke lave samme fejl som mig. Så få lige smurt en eller anden ting olie. Selvfølgelig er sådan noget smør værdi i, men ved det før har ikke så meget smør værdi, men en eller anden ting. Og det samme sker I, når I gør dem rene. Så skal I også have dem skilt af de her hoveddele. Sørg for at gøre dem godt rene hernede. Det her det er krudtslam, der sidder heroppe. Det har jeg selvfølgelig ikke på en ny pistol, eller boldpistol vel, men det skal simpelthen, og det skal holde smurt, fordi ellers begynder de lige med det samme. Et olie på igen, så for de er rene. Jeg burde jo egentlig gøre det hver gang, de har været ude. Men tjek herinde i, og der er nogle børster med, så I kan få dem gjort rent inde i. Dem har jeg ikke lige, men igen, når olie derind og gjort rent, der vil det gøre en faktisk god lige at gøre rent i først, og sådan olie bagefter. Have muligheden for lige at få en kludhop i, et eller andet, om man nu kan være, så få gjort ordentligt rent op i den. Det kan I bare se, som sagt, man får det 1 eller 2 skud. Det er allerede beskidt op. Gerne lige lidt olie med gyne. Så kan I lige komme hen rundt. Det er nok en god idé lige at tage en gummihands på, når I gør det. Og nu er det her for olie. Den her skal I holde øje med, når den bliver dårlig. Den er god, den her, den er helt ny nu, men når de begynder at flække og noget, så får dem skifte. Vi kan købe delene rundt omkring. Herpå fjederen skal selvfølgelig også lige gøres ren, og så have en olie. Det er en mere olie, der skal være på at beskytte mod vand og væske og alt det snask, der kommer op i her. På med fjederen, og den kommer ind i den der gummi. Giver den altså lige lidt ekstra hop i, og det er bare, nu har jeg gluden i. Husk nu at gøre det inden I starter, fordi så er det altså bare nemmere at holde. Så har vi den her bundskruen. Det er det samme. Giv den lige lidt olie, ikke også, så den er nemmere at holde ren. Og så, som I kan se, den her, den er allerede begyndt lidt at give noget rust på. Lige her, og det er bare fordi, så er den nemmere at holde og skal skille af igen. Så skal det her heroppe i, så skal I lige trykke til og dreje ind, så man må gå ind lidt, og så skal den selvfølgelig samlet set, det skal den hver gang inden I skyder. Sørg nu for, at den ikke er løs dernede, når I skyder. Sørg for, at den lige, men der skal ikke være mere end håndspændt. Så har vi den anden ende. Jeg altså også lige give en på dråbe olie nu, når jeg er her. Så sker der ingenting med, men kun en lille dråbe deroppe. Boldpistolen virker så. I har jeres skud. Og der skal I igen huske, det alt der skal være et dyr, I afliver. Det her det er til smådyr, eller hvad kan vi sige. Meget af det vi kommer ud på. Skal I ud i en oks eller noget, altså en eller anden ting, der skal jeg have nogle skud, der er kraftigere. Den går der i. Og så toppen her. Og selvfølgelig også skal have lidt olie. Men igen ikke for meget, fordi I skal heller ikke stå og fedte med, når I er derude, at den er glat. Og det skal bare have sådan, den kan holdes ren. Så skruer I den sammen her. Og så er boldpistolen sådan set klar, når I kommer ud og skal hen og sidde ved et dyr eller svaner og hver sit. Plejer vi at skyde ind i nakken og fremad, ikke også? Men husk det nu, når I når hertil, så hen til dyret, sådan I
nu ved I, mit næste skridt, det er, at jeg vil lade den, så det siger klik. Nu er den farlig, og nu peger den altså helst væk fra mig. Ikke noget med ned mod ben, eller et eller andet, der skal pege væk. Så tag I dyr, gerne til den bagfra, hovedet herop, ind imod panden, hold nu helt imod, ikke også? Ikke noget med en hånd bagved, hold imod. Er den meget livlig, noget snæren rundt om halsen, luk den godt til, så sætter I lige en fod på snæren herover, så I kan holde pistolen på, ikke også? Og hold nu sådan der fri adgang mellem jeres ben. Og det her, det skal I ikke. I kan godt gøre det en gang, men lad være med at gøre det uden der er modstand, altså uden I skyder i noget. Det er ikke for at vise eller noget, lad være med det. For det er hårdere ved fjeren. Den kommer helt i bund, og det samme gør gummiet. Jeg ved ikke, om I lader mærke til det, at den slog lidt tilbage. Når gummiet derinde i bliver brugt og slidt, så giver det meget mere rekyl, så er det altså ved på tide, I får det skiftet. Ellers så er det bare åben. Og kan I se, nu er patronen skudt af. I kan se dernede, at den er aktiveret i forhold til en almindelig, der ser sådan der ud. Så er der sådan en fine krogende herude, som I lige kan sætte herind i. Op. Pup. Og så patronen. Og jeg gør det hver gang når jeg er færdig, fordi så ved jeg, at jeg er klar igen. At jeg ikke skal til at stå og filme med at have den ud, og den har sat sig fast. Den skal ud for mit vedkommende hver gang. Når vi så er, man kan faktisk skrue den her del herfra heroppe, men lad være, medmindre det er meget beskidt og noget, så kan I der få sådan faktisk en speciel, man kan bruge den fra en vinkelsliver. Det er sådan en dobbelt en, man lige sætter ned i, så kan man lige åbne den. Men vent til den virkelig skal gøres helt ren. Det er derfor, smør den inden I går ud og bruger den. Sørg for, at det er smurt, fordi så er det meget nemmere at lige tage en klud og gøre den ren. Når I kommer hjem, bum, så er den klar igen til næste gang. Og jamen, det er jo alt relativt, hvordan om I lader den ligge sådan, eller om I har mulighed for at kan lægge den i jeres værktøjskasse sådan, så det egentlig er nemmere at være klar. Det er sådan, jeg gør det. Og så har jeg mine patroner med. Og jeg har det altid i en værktøjskasse, så det er lige til at tage frem ud med. Og jeg har så min rengøringsting, og så er jeg hernede i patroner, og jeg har faktisk en lille økse hernede i også. Og dem her, de brugte, få dem nu samlet, når I så kommer hjem, smid dem ud. Lad være med at lade det ligge derude, hvor det kan komme nogen i hende, og nogen der synes det er noget mærkeligt noget. Det var vist det.